den kreative salgsdirektør i firmaet. Jeg har været her i 16-17 år og set firmaet vokse fra at være et sportsvirksomhed til en skandinavisk fashionvirksomhed, et modehus. Vi er jo unikke på den måde, at vi fornyer os hele tiden. Vi går ikke i stå. Vi ser nye udfordringer. Vi er aldrig tilfredse med, hvor vi er. Vi ved, at modebranchen er benhård, og hver dag der sker der noget nyt. Og vi prøver så vidt som muligt at følge med og forny os.